Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. I dag der skal vi lave et spil til hesten, gerne vil have i 2026. Og vi skal egentlig faktisk starte her i Gamebay, så det bliver der. Vi skal måske lige starte i hesten. Jeg er ikke lige ved på min kamera. Nej, jeg skal ikke det er jo gratis, så. Okay, jeg tænker, vi skal lave et af de nye. Og så det her. Først skal vi... Jeg kan godt se, at jeg gerne vil bruge det. Men det var også en jeg skal ikke jeg skal lige have et aktivt. Okay. Og så har vi hvorfor er der ikke andet løsning? Hvad? Og den er her. Hvor vil jeg få til at putte den på på blå. Den er ikke til der. Så er det klar. Jeg vil gerne have en. Jeg meget gerne mere. Jeg tænker godt, at jeg vil have enten den her, eller den her, eller den her. Jeg synes i hvert fald, de alle sammen er så fint. Jeg også ville gerne den her. Men det finder jeg ud af. Det var 4 heste. Eller nej, det var det 5 eller 4? Kan jeg ikke huske. Det skal det var 5. Og jeg tror faktisk, vi skal til Silver Lake Ghost nu. Der er en lille. Okay. Eller 2, jeg ved ikke lige. Så har vi... Jeg vil godt have... Jeg vil godt have en mere af dem her. Jeg synes, det er så cute mere. Jeg har bare ikke rigtig fået det med. Men jeg tænker godt, at jeg vil have den her eller den her. Så det er helst nummer 6, jeg gerne vil have. Så har vi her den her. Jeg vil godt have, jeg tror jeg gerne vil have. Den her har jeg lige købt de her nogle brand. Den skal jeg virkelig ikke. Jeg vil godt have den her. Men jeg vil på en måde også gerne have den her. Og den her. Jeg vil også godt have den her. Jeg tænker helst, at jeg vil have den her. 7 heste. Og så vil jeg også godt have den her Nordiker. Jeg ved ikke helt hvilken jeg vil have. Jeg tænker bare, at jeg gerne vil have sådan en helt normal økning. Så det er virkelig her. Det var spørgsmål nummer 8, tror jeg. Ja. Og der er egentlig måske også være næste faktisk. Jeg har fået lidt mange ønsker. Men måske er der. Jeg tror ikke, at der er nogle flere. Det er det start. Så nogle kommentarer, hvilket de synes, jeg skal skrive videre i. Og ja.
Så hvis man den her video, vi ses bare i næste video. Bye bye.